Så min vest krympede en anelse i vask. Det er meningen, at den lige varmer overdelen af brystet. Hej. Vi synes, jeg er i gang med opfølgningen på første video i forbindelse med træning til U-Run den 3. maj. Og vi er over i skoven på træningstur. Og det går stadig fantastisk med den benhårde træning. Som vi vil erfare om et øjeblik, så er tempoet ufattelig højt. I hvert fald hos Vitus. Vi får både styrketrænet og bevæger os hurtigt. Løbet er måske lige at stramme. Men vi bevæger os hurtigt og får nogle gode ture ude i naturen. Jeg håber, I har lyst til at være med til at støtte op omkring den her sag og samle penge ind til Kræftens Bekæmpelse. Vi ses! Jeg holder den lige her et stykke tid.